Prøv at se ham. Jeg tror ikke rigtig, han tænker, at der er nogen grund til at flytte sig. Ja, du skal så gøre dig sådan en lille smule salgs noget. Se. Jeg ligger der for godt her. Du er jo lidt gammel i det, men helt ærligt. Lidt mere frisk. Ja, lidt mere frisk. Nej, der er tis. Ja, hey, jo. Hvad så? Vil du bare lægge den der? Og det ser lun ud. Og han er lidt mere fræk og lidt længere. Og Hannibal ligger stadigvæk fuldstændig i NATO-stilling, eller hvad? Første stilling. Skal du lige ned, så man kan lige se dig lidt? Jeg skal tisse lidt. Ej. På mig? Ej, nu trådte du lige oven i den. Stopper altså i den her film.